Er der hul igennem? Det er der. Jeg har allerede en dementi i forhold til præsentationen. Ja. Jeg hader sur dej. Det går helt galt, det her. Faktisk til en grænse, hvor jeg er i gang med at skrive på en bagbog, der hedder Fuck sur dej. Nej, hvor sjovt. Ja. Jo. Jeg er uddannet bager, ja. Og jeg har netop fået nok af sur dej. Og hvad folk tror, at sur dej gør. Jeg kan godt lide surdejsbrød, men jeg kan ikke lide, hvad det er, at vi giver sur dej en credit for, i det vi godt kan lide ved surdejsbrød. Så jeg tror, vi har misforstået fuldstændig, hvorfor det er, vi godt kan lide det. Der er sikkert en pointe der. Det er ladecykler om igen, ikke? Nej, men det kan vi også godt komme til. Men det er mere, at når vi spiser surdejsbrød, så er det jo det her med, blandt andet, selvfølgelig smagen. Det ting, vi godt kan lide ved smagen, er jo tit smagen. Ja. Men grunden til, at det også er dejligt at spise, er jo også noget med den hydration, som en surdejsbrød kan trække i forhold til et helt almindeligt franskbrød eller fødselsdagsbolle, som vi kender dem, hvor de måske ikke har en hydration på, det ved jeg, 60% eller 65%, som er det her med, hvor meget mel, eller hvor lidt mel skal du faktisk bruge til at elde en dej ud af 1 liter vand. Okay. Og der, det er så noget at gøre med, dels med proteinindholdet i melet, men jo også med tiden, den skal i køleskabet. Og surdejen hæver jo langsommere end gær. Og tid smager jo godt. Det er tid, der smager godt. Den danner jo ting inde i køleskabet. Så jeg mener, at hvis du reducerer gærmængden med for eksempel 80%, og så tilføjer en fordøj dagen før, så kan du faktisk lave det samme som med surdej, bare uden du har det der kæledyr hjemme i køleskabet. Ah. Giver det mening? Tak. Jeg kan godt mærke, at jeg er den dumme i klassen. I er med alle sammen. Nej, de vil bare gerne videre. Jeg kender det fra stand-up. Sådan, super. Videre. Jeg kan mærke, at jeg kender godt det der klap. Og det er fordi, at folk er søde, men de vil også gerne videre. Hvorfor klapper de? Det er fordi, du er færdig. Men det kom så faktisk af at netop at lave, hvor god en følelsesbold kan man lave. Ud fra de rigtige regler om, hvad der skal være en fødselsdagsbolle. Fordi at det kan virkelig pisse mig af, og det kunne du også før blive uddannet bære, at møde op til en fødselsdag, og så står der nogen, der er i gang med at elde dejen, og man er sådan, får jeg også gæster i morgen, eller hvad? Og så er sådan, nej, det er til om en time. Så snakker du om, den skal nå at hæve, og den skal bage, og den skal skæres og spises om en time. Så er det klart, at smør findes jo. Så tandsmør er jo ikke, for at vi gerne vil være tykkere. Det er jo for at overleve og få den der bolle ned igennem halsen. Ja, den kender jeg. Ja. Ja, det er helt andet. Men altså, det skal du ikke sige til Claus Meyer. Han er flere. Jeg har snakket med Claus Meyer om det. Hvad var han henne med det? Han vil ikke være med i bogen, men han siger, at... Jamen, han er også forfalster, nu. men Claus har jo en sund måde at bruge surdej på. Det er netop faktisk, fordi jeg har ikke noget mod surdej. Og Claus har den helt rigtige måde. Han siger jo til mig, at han bærer hver dag derhjemme. Så han skal ikke engang have en surdej nærmest, for han tager bare noget dej fra dagen før. Når han bærer, så gemmer han lige et stykke dej. Til den, der skal køres til i morgen. Og så, for der er aldrig noget, der ikke er i motion, så fungerer det. Det er netop for at spare hele det der besvær med at holde styr på den der surdej og få frisken op. Og, ja, du ved. Men så har du ikke det her snart. Altså, i Aarhus, der er det sådan noget med Ringgadebroen, når den er under opførelse. Altså, den er under reparation altid. Så når vi er til kaffe og sidder på caféen, så kan vi altid snakke om, hvad laver de for Ringgadebroen for tiden, ikke? Og på samme måde med surdej, det er jo sådan noget, man går og udveksler. Og ja, det er det, jeg mener med ladesygden, ikke? Altså, det, ja, man mister et samtaleemne. Ja, det er det. Men hvordan går det så, tror jeg, at jeg spørger på 40 menneskers vejen med Ringgadebroen? Jamen altså... Jeg er begyndt at prøve at køre udenom, fordi der er kø hele tiden. Og så er det jo skide især, når du har fået den der smarte idé med at køre udenom. Det har alle de andre så også efter et stykke tid, ikke? Så det ender med, at der er så meget trafik ned ad Randersvej, at du får en parkeringsbøde. Altså, det er jo fuldstændig absurd. Så man kan ikke have noget for sig selv. Nej, men nu ved jeg, hvordan du havde det før. For jeg forstod ingenting, at det ville sætte. Det er jo det, ikke? Ja. Det er jo det. Nu er det ligesom slået fast en gang. Så nu klapper vi, og så vil vi gerne videre. Så vil vi godt videre, ikke? Super. Nå, vi kan da godt knytte en sløjfe på bageriet, så ikke, fordi jeg nævner også dine fobier i starten. Ja, det kommer godt. Blandt andet med vepse, ikke? Og der var bagerfaget jo ret godt, ikke, fordi du havde hele tiden en kaskade af mel. Af mel? At du kunne smide efter bierne eller vepsene eller hvordan? Tror du, at jeg har stået? Okay, nej. Men på arbejdet? Nej, sgu.
Nej, okay. Nej, vi er underlagt fødevarekontrollens smileyordning. Jeg kan ikke bare stå og kaste mel efter insekter. Det var ikke min fornemmelse. Nej. Det jeg gjorde, fordi der var jo mange vepse, fordi vi lavede meget kage. Ja. Og det var ikke det hele, man havde noget at spise selv, jo. Så der stod kage rundt omkring. Men så nede i melspandene, der var der sådan nogle store skovle, man så kunne tage mel med. Der havde jeg altid i vipserperioden indliggende ved min venstre hånd. Jeg er venstre hånd. Og jeg blev faktisk ret god til at bare ramme med luften. Så det er ligesom sådan, der er sådan en paddelkamp, der bare kørte. Så bare hører de pludselig sådan, duk. Så er nu har Heino ramt en vips mere. Så fløj der bare en vips igennem lokalet, okay, så sidelæns over at ramme den væk. Men lidt hvid på buen trods alt, ikke? Ja. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om det er dyreplageri, men det var sådan, jeg kunne ikke arbejde. Jeg kunne ikke koncentrere mig om arbejde, hvis der var, vi er for bange for vips, så jeg kunne ikke bare tænke, sådan er det lidt gamet. Det var alle mod alle. Ja. Men altså det der med at være bange for noget, det er noget absurd noget, ikke? Fordi der er mange mennesker, der siger, at du skal jo bare face det, og hvis du er bange for at flyve, jamen, så du skal bare se at komme ud og flyve og sådan noget. Det er jo noget røvl. Det hjælper ikke. Jamen det er i hvert fald, jeg kan ikke finde ud af, hvordan det hjælper. Jeg var med i et program med Jan Hellesø, der skulle prøve at fjerne den her vipsefobi og sådan noget. Jeg kom helt tæt på en vips, så jeg holdt den i hånden, og jeg sov ikke i 14 dage bagefter. Er du kommet ud af det? Nej, det var forfærdeligt. Jamen, det er jo det. Det er det værste, jeg har prøvet med jul. Ja, men skide godt tv. Ja. Det er bare en lille arbejdsmand. Det er bare en lille arbejdsmand. Ja, med et våben i røven. Hold det. En fuld arbejdsmand. Det er jo vanvittigt, ikke? Ja. Nå, men du er venstrehåndet, det er også. Det er da et godt sted at starte en samtale. Hvad er man, undskyld? Venstrehåndet. Ja, det er godt nok. Ja. Men så siger de, at man er enormt klog, Einstein var også, men man dør tidligt, så... Skal vi ikke snakke om noget andet? Dør man tidligere? Ja, det er der nogen, der har... De forsker jo hele tiden. Der skal jo forske noget, når man nu er ansat. Ja. Det er noget, du har hørt. Ja. Men du er selv i venstre hånd. Ja. Men jeg kan også mærke, at du ikke har googlet det. Okay, har du det? Nej, for jeg har lige fået det at vide, men jeg kan lukke dig for på vej. Altså, hvis du ser mig cykle uden hænder på vej herfra, så er det altså, fordi jeg lige skal se, hvornår jeg skal dø. Så det er jo sindssygt information at få, og så ikke gør noget ved den. Sige, jeg har hørt, at vi skal dø tidligere. Velkommen til Daniel Rødovre. Du dør klog. Så skram gæst herovre. Ja, du dør klog til gengæld. Jeg tror heller ikke, at jeg dør sent faktisk, fordi at... alt det der med at arbejde nat i mange år, så morgenradio, hvor man også, det er også nat, hvor man skal op klokken 4, og nu stand-up, hvor man så slet ikke har nogen rytme og sådan noget. Jeg kunne da ikke forestille mig, at jeg har tænkt mig at blive særlig gammel. Nej, og kombineret med to små børn, ikke? Ja, det er også derfor, at jeg siger ja til alt. Altså, det er ikke, Jeg skal nå karrieren på sådan en fodboldspillertid, Anart. Ja. Du sagde også, vi mødtes jo forleden, så sagde du til mig, at det er sgu drakkerliv. Ja, det er noget værre noget, så sagde jeg ikke. Nej, jeg sagde ikke. Nej, det sagde du nemlig ikke, nej. Nå, ja, det er fordi, jeg siger til dig, at det drakker liv, men... Ja. Og så siger jeg straks, det er da noget værre noget. Ja, det siger du straks. Ja. Men så siger jeg jo straks, at... Det er rigtigt, men når man siger, at det drakker liv, så antager folk, at det kan man ikke lide. Ja. Men det kan jeg godt lide. Altså, når jeg holder 14 dages ferie, altså, så er jeg ved at skyde hovedet af mig selv. Ja. Sådan, så jeg kan godt lide... ikke at sove det samme sted. Jeg sover ikke engang i min seng, når jeg sover hjemme, særligt tit. Og nogle gange, så lader du være med til hjemme, så sover du på kontoret på en luftmadras. Ja, jeg har en luftmadras også, men det har jeg også derhjemme. Til... Puster du den op med munden? Eller? Nej, det gør jeg så godt nok ikke. Det kan godt få en til at falde lidt til ro. Det er bare tip. Jeg kan godt lide at sove på sådan en lille madras, eller på luftmadrassen, eller op på sofaen, eller inde på chaiselongen. Jeg kan godt lide at sove forskellige steder, fordi så kan man holde rakkerlivet lidt derhjemme også. Ja. Men det der med at sove i den samme side af sengen hver nat, og sådan noget, det kan jeg simpelthen ikke finde af. Det kan du ikke, nej. Jamen, det har også en idé om, jeg ikke kan, men altså, jeg kan slet ikke ligge på en luftmadras. Altså, nu er jeg også noget tungere end dig. Altså, jeg tror, det handler om... Jeg tror ikke, at det handler om vægt, Søren. Jeg tror, det handler om, at du skal også have sådan en luftmadras, hvor du ikke skal bruge munden til at puste den op. Ja. Så er det. Ja. Så er det med den tidlige død. Ja. Men... Og hvis man så lader den blive i stikkontakten... og den, man så vågner klokken 3 om natten, og den har mistet lidt for meget luft, så kan du sådan næsten i søvn lige gøre sådan her, så kan den faktisk puste op, mens du ligger på den, og så kan du slukke den igen, og så har du et par timer igen, inden den synger sammen. Okay, ja. Du lytter til Daily Rødovre. Dagens gæst er Heino Hansen. Jamen, det er meget interessant, at du godt kan lide at flytte dig på den måde. Faktisk kan man næsten sige, at du har den diagnose, man kunne kalde for comedy ADHD. Fordi du er i gang hele tiden. Altså, du arbejder virkelig... Jamen, det andet er det... Jamen, comedy ADHD, i hvert fald, jeg tror... Det er en blæret titel, jo. Ja, det vil jeg faktisk sige. Ja. Sådan,
Men jeg kæmper faktisk sådan... Jeg ved ikke, hvor du ligger i comedy ADHD. Nej, men det er fordi, du selv har sagt det. Altså det der med, at du, er i, du arbejder hele tiden, og du jagter hele tiden. Altså du ja. Ja, på, ja, den på den måde. Ja. Og tænker, kan jeg bruge det? Og, ja. Den kan man ikke slippe. Nej. Men nogle gange så er det meget sundt sådan, at vide, at nu skal jeg ikke bruge det til noget. Så kan man gå og lave observationer, uden de skal igennem noget filter. Så kan man bare gå og hygge sig med det og sige, sikkerhedsgæld, og så gå videre, uden at tænke, og hvad så er det rigtig sjovt ved det? Hvis der er en periode, hvor du godt ved, men nu er showet færdigt, eller nu er et eller andet projekt, man er i gang med, færdigt, så kan der godt være et lille vindue, hvor jeg ikke skal bruge min observation eller noget, men den kører stadigvæk på fulde gardin. Det er jo det. Ja. Og der kan man jo sige, altså tilbage til Ringgadebroen, ikke? Altså jeg var nødt til at vide, altså uanset hvad, jeg skal ikke bruge det til noget sjov, men jeg skal simpelthen vide, hvad der foregår. Altså den slipper. Jamen, lad os starte lidt festligt op. Lad os starte lidt festligt op og tilbage til det der med døden. Ja. Fordi i 2000... Nå nej, men altså det er noget med at være i god tid. Man ved jo godt, hvad der skal stå på gravstenen, født der og det år. Ikke? Man ved, så det andet tal kender man ikke helt endnu. Nej. Men du ved en ting. I 2022 bliver du klar over, der skal stå hvil i fred. Ja. Så er den ligesom vinget af. Så kan vi sætte flueben ved den. På min gravsten? Ja. Har jeg udtalt det sted? Ja, det har du udtalt. Ja. Og det, jeg kan da godt hjælpe dig lidt på vej. Jeg kan godt mærke det. Sikke en udtalelse, jeg har kommet med. Ja, det er. Jamen, du har sagt så mange ting, jeg kan slet ikke... det var helt... Så var jeg i gang. Bum, bum. Ja. Nej, men det kommer sig jo af, at du får prisen. Endelig ikke. Langt om længe bliver man jo anerkendt for den, man er. Nemlig over stand-up-komiker. Ja. Og så er man ligesom ikke rigtig... Så man peaked jo på en eller anden måde. Ikke? Og så endelig kan man slappe af. Ja, så man tager det været sådan en tanke om, at nu kunne jeg få fred. Ja, ikke? Altså en rejse, der startede... Det er der ikke mange herinde, der ved, men altså, den startede jo way back for dig i virkeligheden, ikke? Drømmen om at blive komiker. Ja, ja. Det er jo ikke sådan noget, der kom ud af det blå. Nej. Altså, den har levet i mig... Altså, jeg startede jo med stand-up i 2008, men vi skal jo sådan... Altså, vi skal jo 10 år tilbage før det... Før jeg begynder at... Og lade, jeg har ikke lyst til at sige ordet sur dig, men at jeg ligesom lad drømmen begynde at gære lidt derinde. Ja. Så det har jeg vidst. Altså fra jeg første gang tænker, det skal jeg nok lege med på et tidspunkt, til at vinde over prisen som også komiker. Der er jeg i hvert fald gået over 2 årtier. Ja, det er det, ikke? Ja. Så det var da også meget rart, at lige at få sat prik ved det. Ja, det starter sådan set med, at du, da du bliver konfirmeret, får nogle penge, og alle de andre, de tager til København og skal fyre det hele af på Candy Floss og Tivoli. Men du ved, vi skal investere fornuftigt. Ja. Og det viser sig at være en fornuftig investering. Nogle af pengene. Jeg fik, jeg fik i stedet mellem 5.000 og 5.500 i konfirmationspenge. Ja. Kontant. Og der går jeg næste ved Storcenter på Blå Mandag. Og jeg bruger næsten alle pengene på flight simulator. Ja. Ja. Håbløs. Det er simpelthen en hjernedød beslutning, fordi at det var til sådan noget startudgaven af... Altså, jeg kan ikke engang huske, hvad det var for en computer, vi havde, men det har været sådan noget helt langsomt noget. Ja. Så det er flight simulator, og det er med det rigtige sådan ror til at lette og sådan noget. Ja. Men det er jo før YouTube og tutorials, og hvordan gør man, så man ikke fattede en skid af det. Jeg brugte i hvert fald over halvdelen af min konfirmationspenge på et spil, hvor jeg fik aldrig lettet et eneste fly. Altså, jeg trillede bare ud af landingsbanen. Og så skete der ikke mere ved det, ud over en mark eller et eller andet. Ja. Men så for nogle af de andre penge, der køber jeg stand-up.dk 97, volume 1 og volume 2. En rød og en gul, henholdsvis nede i Malin. Ja. Og der sætter jeg mig hjem og ser noget, der hedder stand-up. Og jeg vidste ikke, det var stand-up. Jeg kunne bare se, der stod navn som Kasper Christensen, Jan Gindberg, Lars Hjortøj og sådan noget. Nogle gange kendte man fra Tæskeholdet, nogle gange fra Madrid-aftalen, men man kendte i hvert fald noget af det. Eller sådan. Jeg kan ikke huske præcis, hvor man kendte hvem fra, men det var navnet, man ligesom havde set. Og så tænkte jeg, det skal jeg lige se, hvad er. Men så viste det sig, at det var den her genre, der hedder stand-up. Og der var sket der sådan en eksplosion ind i hovedet, da jeg så det sådan. Så står der bare en mand med en mikrofon nede i bolden skår og siger ting. Ja. Og der sidder folk med en fadøl og sådan griner lidt, eller nogle gange gør de ikke. Og sådan. Men det er simpelthen, det er en kunstart. Ja. Og det, for mig var det bare, det skal jeg, det her, jeg ved ikke, hvad jeg skal med det, men det er min nye hobby, det her. Ja. Ja. Og så sker der det, at i 8. klasse, det er jo efter konfirmationen, ikke? Ja. Så skal I pludselig skrive en fristil. Mm. Fortæl om din seneste mandag, tror jeg det hed, eller sådan noget i den retning, ikke? Ja. Ja. Det var en lærer, der havde glemt at finde på et emne. Ja. Ja. Det er helt sindssygt, altså. Ja. I stedet for bare at sige, I er fri, så bare... Ja.
Men så var det ligesom, jeg tænkte, godt, jeg tror også, det er underbevidst. Der er jo ikke rigtigt, det er alt fri. Det er det kan en lærer slet ikke i dag, fordi det bliver jo filmet det hele, og så er der nogle forældre, der klager. Ja. Ja, men jeg kan bare huske, at tænke, godt, så finder jeg på en fiktiv mandag til det her stilemne. Og hele modus for min stil skulle så være, at de ting, jeg ligesom synes, jeg har lært fra deres stand-up, jeg har siddet og set på VHS. Hvordan kan jeg ligesom... Jeg synes, det er ikke fordi, jeg havde regnet ud, at den her sætning er lige med den her joke-struktur. Eller sådan, hvis du siger det her, så er det det, der hedder en decoy. Eller et eller andet. Men jeg havde ligesom alligevel forstået lidt om, hvordan ordene skulle falde, for det så var en joke. Så uden at forstå, hvorfor det var en joke, så havde jeg forstået, at det var en joke. Ikke? Intuitivt. Så hele stilen skulle bygges op af jokes. Hele den mand, der skulle være skrevet i jokeform. Og så min lærer, han synes, at det var sjovt skrevet, så han valgte at læse den op for klassen. Og der kan jeg huske, jeg kan ikke huske, mange minutter det tog, men jeg kan huske, at jeg sådan gemte mig lidt i min arm, fordi det var lidt overvældende og flot, men også vildt stolt. Men følelsen af de der mennesker, der sad og grinede, mens den blev læst op, det var simpelthen min komiske debut. Og lige siden den dag, der var jeg slet ikke i tvivl. Der var du slet ikke i tvivl. Ej, det var jeg sgu ikke. Og du er lige ved at sige det højt også, fordi du arbejder i Enø Grill & Steakhouse, ikke? På et tidspunkt, hvor I sidder og snakker sådan, nå, men vi skal have det hele med. Altså, I tror, vi sidder nok, efter min, Heino, jeg holder bare af dig, og jeg synes, du er den mest fantastiske stand-up-komiker. Så tror folk, jamen det er da bare noget, du lige har gået ind og lavet. Nej, det er hele rejsen, der har været med. Men det der, det er så detaljeret, at det ikke er research, det er stalking, sådan der. Hvor fanden... Hvor fanden vil du fra, hvor jeg arbejdede? Jeg var der en sæson. Ja. Jamen, det var jo nok til, at der er nogen, der sidder og drømmer lidt. Hvad kunne du ellers tænke dig? Ja, det er rigtigt. Vi har en samtale til en fyraften om, hvad kunne vi egentlig godt tænke os at lave. Ja. Og der kan jeg huske, at det første gang, jeg ligesom får sat ord på over for mig selv, at det er sgu nok min drøm, det her. Ja. Men jeg kan ikke huske, hvornår jeg ligesom, om jeg sagde det højt der. Jamen, det gjorde du ikke. Jeg tror nok, du kom til at sige, at jeg kunne godt tænke mig at gå... fra at være afrydder til at ende som opvasker. Ja. Altså, jeg mener, så har man dog noget jo. Men ja, det er rigtigt. Det er ligesom at sige, det kan jeg ikke overskue nu at blive til grin, hvis jeg siger, at jeg gerne vil være komiker. Så har jeg nok sagt noget andet her. Ja. Men jeg kan bare huske, at jeg tænkte tanken, formulerede den for mig selv første gang. Jeg kan stadig se billedet fra mig, sidder og kigger ud over stranden derude. Ja. Og siger, det er sgu nok det, jeg gerne vil. Men det er nok ikke lige det, jeg siger højt. Nej. Så, men der bliver du meget målrettet, og så går der kun 8 år, før du står optaget inde på Bispebjerg. Vi skulle lige tage opvasken. Det er jo det, ikke? Ja. Hvor du så optræder første gang for 5 minutter, og det kører bare i olie. Det kører okay. Ja. Jeg laver faktisk 8, selvom jeg har fået 5. Ja, det er det. Iskoldt fra start af. Ja. Nu står du der. Ja, præcis. Ja. Ja, jeg havde ikke lagt tid ind til alle de bifald. Ej. Men nej, det... Jeg skal lige sige på bier, fordi i mellemtiden har du så flyttet til Føtex i Roskilde, tror jeg, det er, ikke? Er det ikke rigtigt? Det er korrekt, Så vi nærmer os så småt København på mange måder. Ja, der flyttede jeg til København, ja. Og så sker der det, at personale får nys om, at du kan altså noget med det der, ikke? Hvorfor skulle du ikke optræde til julefrokosten? Nu ved jeg ikke, nu har man prøvet det. Jeg har også prøvet det mange gange sidenhen, det der med optræde til julefrokost. Altså, det kræver altså hår på brystet, ikke? Den vil jeg stadig være pisse nervøs for. Ja, men det er en disciplin, der vil noget. Og så må I sige, hvad I vil. Hvis ikke man har sjov flevittigheder med, så må I godt blive hjemme. Ja, men det er den værste optræden, jeg har haft i mit liv. Ja. Altså, jeg har optrådt én gang i 8 minutter, og så mødte op til min egen julefrokost. Og så en eller anden af mine kollegaer, der har aftalt med varvechefen, at når du går over og siger velkommen, så præsenterer du lige et surprise act. Ja. Og så gik jeg kraftedeme op og gik i gang. Ja. Og så er jeg døde på røv og albuer. Og jeg kunne ikke huske mine jokes til sidst. Og efter det der føles som 4,5 timer, men det har nok bare været 2 lange minutter, hvor jeg har stået og sagt nogle sætninger. Så er der en anden fra slagterafdelingen, der går op og tager mikrofonen og siger, jeg er sulten. Ja. Og jeg tror sådan... Jeg tror, at det er nok den korteste julefors, jeg havde med til, for jeg kunne ikke være i lokalet. Det var simpelthen så flot. Altså, det var så flot, og da jeg ligesom gik af, der var ikke nogen, der klappede, og det var simpelthen forfærdeligt. Jeg kunne huske, varvechefen måtte op og redde mig, og så sagde han et eller andet, der fik et grin, og så sagde han, se, man skal bare være deres chef, for de synes, man er sjov. Men det vidste jeg godt, det var slet ikke det. Det var bare, fordi jeg var talentløs, og slet ikke var klar til det her. Og jeg husker, i løbet af aftenen bliver kaldt, når der går ham der stand-up.dk og sådan noget. Det var simpelthen det værste arrangement, jeg har været med til. Og prøv at tænke på at have et lortejob. Altså, ikke et lortejob, men et lorteshow. Og så skal blive til festen. Og du kan... Ja. Og, og, og,
Og ikke nok med at spise festen, du skal også møde ind mandag morgen igen med de samme mennesker. Det er et sindssygt arrangement. Ja, det er jo en kontrakt, jeg aldrig havde skrevet dig. Altså lige meget... Hej, vil du komme optræde her i Føtex på fredag? Altså så skal du blive her, og så skal du ansættes fra på mandag. Ja. Og du må ikke være sjov. Sådan, nej, nej, vil du være. Så det var simpelthen bare en lorteoplevelse. Men jeg kunne så huske faktisk, da jeg nogle år senere så kommer på stand-up.dk, der var den inde i min hovedland der. Nå, hvad så? Haters fra kommunen, der sagde stand-up.dk. Og det var ikke en skid med dem at gøre, for de havde fuldstændig ret. Jeg var fuldstændig uduelig, men det var stadig, jeg havde stadig en kamp mod dem, de havde glemt op i hovedet. Ja. Jeg har engang prøvet med den nattergale. Vi skulle optræde til Jysk julefrokost ned i et eller andet idrætscenter nede ved Vejle. Der var 2.000 mennesker. Ved du hvad? Vi spillede, tror jeg, 20 minutter, så gik vi. Der var ingen, der registrerede, vi var der. Så fuld var det. Det var egentlig meget noget, jeg synes. Altså, men det var så traumatisk. Og så kommer chefen rendende op og siger, hold kæft, I var gode i aften. Ikke? Det er fedt at spille et halvt album, og så kører hjem, og så skriver de, hvor bliver jeg af? Ja. Der stod nogen og lånte jeres ting. Ja. Jeg har også været ude, og jeg har også været spillet, jeg spillede røvballorkester ude i Snæstehallen, og så kom man også ud i pausen og sagde, jeg synes bare, I skal gå nu. Skal vi ikke nøjes med halv honorar også? Men det hører med på rejsen. Det er et mærkeligt job, det her. For under 2 uger siden, så det var fredag, og så fredag, så det er halvanden. Der havde jeg et job i Hamborg. Ja. For et dansk firma, der var taget derned på eksplosion. Så skulle jeg ned og optræde for dem. Så tager jeg til Hamborg. Tror jeg, der er taget klokken 10 om formiddagen, og så skal jeg optræde der klokken 18 eller et eller andet. Så kommer jeg ned, og så lige da jeg skal på, så falder jeg ud. Vi kan ikke få mikrofonen til at virke. Så siger jeg, så er det jo rent nok heldigt, vi er i Hamborg. Det er fredag, klokken er stadigvæk åben, og det er en by på størrelse med København, og alt elektronik findes i Tyskland, så det kan I jo bare lige finde ud af. I har selv booket hotelværelser til mig, så I ved jo, at jeg ikke skal hjem. God tid er, hvad jeg har, hvis bare I har en mikrofon. Men det kunne de simpelthen ikke skaffe. Så fik jeg sådan at vide, vil du optræde uden? Så sagde jeg, det vil jeg faktisk helst ikke, for jeg skal på tur lige om lidt. Så hvis jeg skal stå og roe her, sådan, jeg kan huske fra sidste gang, man skal fandme passe på sin... Sådan, det var faktisk ikke for at være krukket, der med sådan... Det vil jeg faktisk ikke. Det bliver dårligt, og jeg kommer... ligesom hvis man har været på stadion, eller til Thomas Helmig-koncert, eller sådan noget, man er sådan fuldstændig mør af at stå og roe. Ja. Altså ikke, at man skal stå og roe Thomas Helmig, men så synge der. Jeg har aldrig råbt af Thomas Helmig, men I ved godt, hvad jeg mente jo. Stå og synge med. Og det siger han ellers. Jeg står der ikke og roer en halv time af Thomas Helmig. Nej, I må da lige markere, hvis det ikke giver mening. Hvad man hvis jeg ikke selv havde forrettet det? Men man skal ligesom passe på sin, stemme. Så ender man at sige, jeg kan altså ikke optræde uden. Så I må lige sende det med. Så tak for det. Ja. Så kørte jeg hjem fra Hamborg igen, uden optræde. Og det, nu der, altså, det var 16 år, det var alligevel, det var halvandet år siden, så det var 16 års erfaring, og det var så alligevel det mærkeligste, jeg havde prøvet. Så sad jeg bare på vej hjem fra Hamborg, sådan fuldstændig tom op i hovedet. Ej, hvad er det, jeg bruger mit liv på? Hør Heino Hansen fortælle om det at køre på knallert som voksen, og glæd jer til forrygende historier om det nye show i del 2. Du har lyttet til Dagen i Rødovre, produceret af Fag Management og Søren Dahl.